We're up all night to get lucky. We're up all night to get. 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 We're up all night to get lucky. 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 Ja, det er følelser, det er jo bare kærlighed og sorg. Og når man tænker andre mennesker, det her er dårligt. Og også følelser, det går til at hvis ældre og de svage i samfundet bliver behandlet dårligt. Det er følelser. Det betyder helt enormt meget. Følelser, det er, ja, hvad skal jeg sige, følelser er mange ting. Følelser kan være dårlige, følelser kan være gode. Jeg er født i tyrens tegn, som det hedder. Det vil sige, jeg har kun gode følelser. Jeg er kun positiv, jeg er aldrig negativ. Jamen følelser, det kan både være noget stort ting, det kan også være noget skidt noget, jo. Sorg kan også have store følelser, ikke? Ja. Ligesom modsat kærlighed. Følelser, det er jo alt det der med had, kærlighed, misundelse, alt det der har med dig selv og andre at gøre. De er blevet stærkere og stærkere. Jeg kan godt sige, at jeg har haft en svær barndom. Og mange knæk i livet med sorg, modgang. Og det er derfor, at jeg døjer meget med nerve i dag, og har fået jo depression. Eller for det kan hun være, fordi så går jeg i kælder. Jeg har haft en meget svær barndom. Det har udviklet mig rigtig meget. Jeg er blevet stærkere, fordi jeg har oplevet en masse med smerter på grund af sygdom. Ja. Så. Jeg har fået følelser for andre ting, andre mennesker, altså specielt i teenageårene der, for tænker du helt anderledes, når du ser en kvinde på gaden, altså, end du gjorde, da du var 10 også, altså. Ja. Det er følelserne for børn, altså for mine børn. Mine børn er så store, så jamen altså, de er mine etter af, jo mine unger, det er sådan, at det jo var, og børnebørnene også, ikke? Ja. Og jamen, det er svært, fordi jeg har jo både dit og mine børn, forstået på den måde, at min kone har, og jeg har. Men hendes barn, det er også mit barn, selvom jeg ikke er far til det, ikke også? Ja. Så jamen, mine børn, det betyder alt for mig. Hvad gør dig lykkelig? Det gør mine børn og min kone. Jeg synes stort set, det er nøjagtigt det samme. Det er det samme. Jeg har store følelser for både min mand og mine børn. Hvad gør dig lykkelig? Det gør, at min familie har det godt. Det er det allervigtigste for mig. Jeg er så glad hver dag. Positivt. Min hund, jeg har sådan en lille hund. Det er mit lille barn. Mine unger, de bor på Sjælland jo. Det sidste, der gjorde mig lykkelig, jamen, det er min kone, inden hun går. Det er, når ens børn, de har det godt. Og sige nærmeste. Og alle mennesker, når de har det godt, så har jeg det godt. Hvad gør dig lykkelig lige for tiden? Hvad var du sidst lykkelig over? At jeg blev helbredt for kræft. Jeg var da lykkelig over, at vores guldbryllup blev klappet det hele. Ja, det var jo, at vi havde en sygdom, jeg kom godt over. Og så vi har haft en guldbryllup, vi også fik lov at opleve. Det er jo ikke det, man får lov til ret meget i dag. Nej. Med den alder, vi har. Nej. Det var nok en fin kæreste.
Det bliver jeg meget lykkelig over, og ja. Det er også forståeligt. Ja, det burde det i hvert fald være. Mm. Hvis det går dårligt for mine børn og børnebørn, og dem der står mig nær, så bliver man ulykkelig. Hvis man står magtesløs over, for at ikke kan gøre noget. Hvad gør dig ulykkelig lige for tiden? Hvad var det sidste, du blev ulykkelig over? Det var, at min lille pige havde en sygdom. Nok. Altså sidst jeg blev rigtig sådan ked af det, det var fordi min søster, hun gik ned med stress. Og der har hun det rigtig dårligt. Og det var meget ked af. For hun havde det sådan lidt svært i forvejen. Når nu far og mor ikke har det godt, og det er din far og mor, du skal lige tænke over. Ja, det er nok hent, hvor min bror og mine forældre, de døde der, så der var man sådan lige lidt. Ja, det er også forståeligt. Ja. En gang imellem så føler man jo, at man godt kunne bruge noget mere. Man er nok blevet for forvent af, at man får al den kærlighed, man får, og man kan aldrig få for meget. Nej. Så det er svært at definere, om man får nok. Selvfølgelig kan man gerne bruge noget mere, det kan man altid. Det ved du selv. Ja. Det er, at der er nogen, der holder af mig, og jeg holder af dem. Det er der mange, der gør. Tak, skat. Gør kærlighed dig lykkelig? Ja. Får du den kærlighed, du selv føler, du har brug for? Ja, det synes jeg. Altså mange mænd, eller jeg vil ikke sige mange, men nogen, de siger, de har det sådan med sexlig kærlighed. Og så er det det. Altså de skal bare finde en, der får en nat, og så er det bare one night stand. Men for mig, der er det jo nok sådan at være sammen med dem, man elsker. Men det kan også være familiekærlighed jo. Altså for eksempel, hvis man er på ferie med familie, det er jo selvfølgelig også meget hyggeligt. Altså at have kærlighed til ens forældre, søskende og tætteste venner, selvfølgelig. Gør kærlighed dig lykkelig? Ja, det gør det. Det gør det vel. Der er jo ikke dem, der synes, at dem, der har kærlighed, de synes vel ikke, det er en dårlig ting. For hvis de ikke synes det, så har de jo ikke kærlighed. Får du den kærlighed, du selv føler, du har brug for? Ja, det gør det. Altså. Jamen, kærlighed er jo, at du giver dig til noget eller nogen, som du holder af, og også holder af dig. Og ikke hvis det er noget, det kan ikke rigtig holde af dig, men at du holder noget af hele dit hjerte, altså. Gør kærlighed dig lykkelig? Ja, det gør det. Det er i hvert fald en af de ting, der gør mig lykkelig. Får du den kærlighed, du selv føler, du har brug for? Ja, altså, du kan aldrig sige nej til mere kærlighed, men jeg synes, det er fint, det kærlighed, jeg får. Hvorfor noget? Når du vælger, når du tager nogle valg med dine følelser, hvilke konsekvenser har det så? Er det for det meste godt, eller er det skidt? Har den? Nej, den har det. Hvad gør dig lykkelig lige for tiden? Det er rigtigt. Du kan ikke tro på alt, Nej. Henning, nu siger du fanden resten ikke, nej du ikke. Det går ikke noget. Så er den gabekat, du. Ja, det er nogle forbandede unger, ved I. Så sagde jeg, slagtes hele bunden. Særligt de far. Expected the world, but it flew away from her reach. So she ran away in her sleep.